rundt i Men I skal ikke til det før i morgen. Så er vi i gang med en lille spisekonkurrence med konen og Martin fra Nykøbing Falster. Vi har nogle dommere. På højre og venstre side har vi Troels Beckenbauer. Til højre side har vi Skovbjørn. Kan du tale rent, eller skal du have en par lører, eller hvad? Vi går videre til den næste dommer, Stiv. Og vi går videre til kampen. Go! Må jeg få svede hele dagen, så bliver det dårligt, ikke? Ja, du sveder bare, du ser en kondicykel. Altså. Du må ikke spille med flag mere. Sveder bare Hvad så? Fingre. Ja, du sveder ved at se din far. Hallo, har du byttet flag? Fucking pornofilm fra 1968, altså. Du har byttet flag. Ja, du har savlet hele kæften, altså. Hvor mange flag må man bytte per runde? Du er så charmerende, Martin. Du savler over det hele. Alt det her, det smuldrer. Alt det her, det smuldrer. Altså. Bakker sådan her. Kraftet med jorden. Martin, er du federe end fed? Du er med i julemærk gennem tog, jo. Det er dig, der spiller kulisserne. Jeg skal optage mig. Optag mig. Seriøst, mand. Du giver mig bændelse. Hvor er du klar, mand? Øj, hvor er du ulækker. Det er som at se Masha smide tøjet på 25 sekunder. Jeg skal optage mig. Jeg elsker lavkage. Jeg kan rigtig godt lide lavkage. Også jer. Du har noget hårdt. Ja, det er det. Ej, jeg kan ikke spille med lavkage. Bortset for det, så vil jeg gerne have en ting opklaret. Jeg går ikke. Det er ikke fint. Er det dig, Skål? Nej. Er det dig? Der er der dæk til Det er faktisk din. Jeg så synes, at det bliver normalt. Jeg har altså lige min kosmetik på.